Og Jakob, ja, man ser jo en gang imellem, men ikke ret tit, sådan ægte par, sådan noget, der er ude at løbe sammen. Jeg har en fornemmelse af, at man skal være lidt forsigtig. Eller hvad tænker du? Kan du sige noget positivt om at dyrke motion med sin partner, altså uden for hjemmets vægge? Altså, det er klart, at motion i soveværelset er altid en god idé. Det skal lige indskærpes. Ja. Det er rigtig godt for sundheden, så det skal man bare dyrke rigtig meget. Motion i motionscenter ude i naturen er også en god idé sammen. Det er jo klart, at man skal finde sine niveauer. Hvis niveauforskellen er for stor, så kan det blive for kedeligt for den gode part og for hårdt for den svage part. Så hvis ellers jævnbyrdigheden er okay og nogenlunde, så er der mange fordele ved at træne sammen. Men en løbetur skal være sådan, at man løber på cirka niveau. Og ellers kan man tage et sted hen, hvor man kan løbe nogle intervaller. Lad os sige, at man har en strækning, hvor man kan løbe frem og tilbage. Så kan man sagtens løbe sammen. Men det der med at tage ud og løbe en rundstrækning 10 km, hvor den ene kan løbe 10 km på 30 minutter, den anden bruger halvanden time, det duer ikke. Det er no-go. Det er skilsmisse i grund. Tag motionscenter, hvor man kan træne sammen også. Den ene kan gå op og lave kredsløbsmaskiner, den anden kan styrketræne. Man kan styrketræne begge to selv. Man kan mødes og lave nogle øvelser. Også en god idé. Det giver også noget godt. Men altså igen, som jeg siger, niveauforskellen kan blive for stor, og så kan det være hårdt. Hvis niveauforskellen ellers ikke er så stor, så er det en rigtig god idé. Plus at der er noget socialt i det også. Og den gode, som måske er stærkere eller hurtigere, kan selvfølgelig også lige drosse ned på sit tempo, og så prøve at komme med der. Men jeg har selv eksempler fra mit eget forhold. Jeg elsker at cykle, og har ligesom prøvet at involvere min bedre halvdel i at cykle, men det er ikke altid været en god idé, fordi at niveauforskellen har været for stor, så har det været for hårdt for hende at cykle, og så er det ikke blevet sjovt. Og derfor skal man gøre det sjovt også, fordi det nytter ikke noget af emotion, hvis ikke det er sjovt, og det skal man huske hver gang. Så pas på det med det med niveauforskellen. Er den for uensartet, så træn nogle intervalløb det samme sted, eller tag et motionscenter og træn sammen der. Det er en god idé. Resten, det kan blive hårdt for forholdet, hvis den ene pisker afsted, og den anden ikke kan holde til det.